Jeg førte mig tilbage til den tid, da jeg var på Grønland, hvor jeg synes næsten, jeg kunne se isbjergene for mig. Så det blev til nogle lidt abstrakte ting, som jeg har ikke bevæget mig ind på det abstrakte område før, men her var der ingen vej udenom, fordi i det øjeblik, det bliver for figurligt, så bliver det for konkret, og det synes jeg ikke musikken var. Den var flydende, og den var sådan meget beroligende. Og det, der skete i den første, det var, at der opfattede det meget sådan, som en helhed, og så efterhånden, som jeg nærlyttede det, så kom der nogle figurer ind over, som delte musikken eller lyden lidt op, og gjorde, at den blev lidt mere, altså billedmæssigt blev det nok lidt mere aggressivt end min første indskydelse.